Velkommen tilbage. Jeg håber, at jeres hjerner har fået ro, og I er klar til at fordybe jer i debatten. For nu har vi fået besøg af KL's kulturerhvervsformand Leon Sebbelin, af kulturminister Mette Bock. Og til at styre debatten har vi fået Anja Bo på scenen. Velkommen til jer. Tak for det. Og jeg står her, fordi de to her, de har været mine rejsemakker i efteråret. Vi har været på roadtrip. Mette Bock fandt på, at sammen med Leon Sebbelin ville hun rundt og besøge landet og diskutere biblioteker. Biblioteket, ordet er frit, biblioteket er dit, var overskriften. Og vi fik udviklet sådan noget samtale-kit, som I måske har mødt efterfølgende ude på bibliotekerne, noget som satte gang i debatten, for som vi har diskuteret nu hver eneste dag for mange af jeres vedkommende, og det seneste døgns tid her, så er det jo biblioteker i forandring. Hvad stiller vi op, når besøget stiger, men udlånet falder? Er der nogle nye relevanser, vi skal svare på? Det var nogle af de spørgsmål, som vi var rundt og møde på de fire åbne borgermøder rundt omkring i landet. Vi var på, havde gymnasieelever, erhvervsskoleelever, et aktivitetscenter i Hvidovre besøgte vi sågar også. Og alle steder var der en, vil jeg sige, voldsom levende debat. Og det er nogle af de erfaringer, som I har høstet, så vi skal folde ud her lige om et øjeblik. Men allerførst kan jeg ikke lige få jer her frem på scenen, fordi Mette Bock, altså det er jo sådan den glade giver, der står sammen med os i dag. Du har til national læsestrategi eller læselyst, nu må vi se, hvad det er for en overskrift, projektet skal have, har du fundet 5,6 millioner. Ja, jeg tror, at på vegne af salen skal der lyde et stort tak. Men tak. Men hvad er det for nogle penge? Fordi vi står med en stor udfordring, manglende læselyst og manglende læsning generelt set. Kan du se for dig, hvad det er, de penge skal kunne? Altså først så vil jeg godt lige sige, at det jo ikke er mig. Det er fællesskabets penge, så det er ikke mine penge, det er ikke mig. Det er vores allesammens. Så den synes jeg lige skal med. Altså det der med, at man går ud som minister og siger, jeg har lige fundet, jeg gør lige. Sådan er det ikke. Det er vores allesammens penge. Men derudover så er det jo et ønske, jeg har om, at vi skal styrke læselysten på alle mulige måder. Og derfor er tanken sådan set ikke nødvendigvis, at det sådan lige skal smøres ud i et tyndt lag over det hele. Vi har endnu ikke besluttet, hvordan ressourcerne skal udmøntes, men tanken er altså, at man i et samarbejde mellem folkebiblioteker og folkeskoler og friskoler eventuelt, skal prøve at se, om man kan finde projekter og måder at bryde nye veje i forhold til det, at sikre, at vores børn får læselyst. Og det skal selvfølgelig være med et afsæt i, at børn er lige så forskellige som voksne. Så der er ikke kun sådan en opskrift på, hvordan man styrker børns læselyst. Men vi skulle gerne have endnu flere gode erfaringer, som vi så i den sidste ende kan dele med os med hinanden. Mm. Og Leon Sebbelin, du sagde til mig lige før, jamen jeg skal jo have det helt konkret, så jeg sidder her og regner, og du har fundet et godt rundt tal, hvis man nu skulle dividere ud. Hvad er det, du er kommet frem til? Jamen, Rebild Kommune er sådan en halvprocents kommune. Som vi siger. Så det er 28.000 kroner til os. Men jeg vil sige... Altså, I behøver ikke tage imod den. Nej, nej, nej. Og I behøver heller ikke søge. Mette, det er mig, der har ordet. Hvad hedder det? Men det er klart, der sker allerede en hel masse derude. Altså, det er jo ikke fordi, at det er noget, man har fundet på på Christiansborg, og at vi er bekymret for læsning. Ja. Så der er ting i gang, og det er klart, midler til at understøtte det, eller til at kunne lave en event, eller et eller andet særligt, eller et nyt samarbejde, hvad som helst, jamen der er det jo selvfølgelig velkommen. Og det er jo sådan, man tænker, når man sidder derude, nu kommer der en lille venlig hånd her, fordi man kunne jo også omvendt sige, det kunne jo også være, at du havde lyst til at svare, de der 28.000, dem topper jeg da, så KL i virkeligheden lægger samme beløb i puljen. Hvad siger du til den idé? Ej, nu... Det kan du tænke lidt over, ikke? Ja. Nu er det sådan, at KL og kommunerne, vi har jo ikke sådan et, nej, hedder det økonomiske råderum, vi bare kan tage penge fra. Det var bare en idé, Leon. Nu kan du gå hjem og tænke lidt over det. Se,
Vi står jo her, fordi vi skal have fundet ud af, hvad det var, I fandt ud af, da I var ude at tale med den almindelige dansker derude i landet. Så de næste 20 minutter har I faktisk scenen til, og jeg ved, at vi skal også se en lille film, der er blevet som en opsamling på, hvad det var, vi oplevede. Og så dykker vi lidt ned i nogle af de pointer, som jeg ved, at salen her er særlig interesseret i. Så værsgo. Tak for det. Ja, der har jo været igennem de senere år sådan lidt debat om, er der brug for en ny bibliotekslov, fungerer det som det skal, og der er sådan nogle lidt gammeldags ord i den gældende bibliotekslovgivning osv. Og derfor så tænkte lægerne og jeg, da det jo er kommunerne, som ejer bibliotekerne, og vi jo på Christiansborg og i ministeriet kun sætter rammerne og rammelovgivningen, at det var måske en god idé at tage ud og tale med nogen omkring fremtidens biblioteker. Og vi valgte så at sige, at vi vil ikke tale med dem, som er kerneboere i forvejen. De skal nok finde vej. Men lad os prøve at tage ud og opsøge borgerne der, hvor de er, og møde nogle af dem, som måske ikke bruger bibliotekerne så meget. Og det gjorde vi, og samtidig med det, så lavede vi også en Facebook-side. Biblioteket er dit. Ordet er dit. Ordet er dit. Nej, ordet er frit, biblioteket er dit. Ordet er frit, biblioteket er dit. Jeg synes ellers, det er enormt godt. Sådan. Men så godt er det altså heller ikke. Men der er over 1000 brugere deri, og det synes jeg, det er netop folk, som måske har et engagement. Så der var der plads til, at vi kunne få gode idéer frem der. Så jeg synes, det har været en rigtig god proces. Det har været ikke kun hyggeligt, men også meget inspirerende og livgivende at være rundt. Og nu er det jo så, at vi skal prøve at se på, hvordan skal det her ende? Er der behov for, at vi ændrer lovgivningen? Hvad er det for interesse, engagement, passion, ønsker, der er ude i de forskellige kommuner? Med stor respekt for, det vil du nok sætte pris på, Leon, at der er kommunalt selvstyre. Det betyder, at det ikke nødvendigvis er one size fits it all. Det er ude i kommunerne, det foregår. Ja. Jamen, jeg kan bare supplere med, at det har været en rigtig fin tur. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så var vi måske en lille smule skeptiske i det der med ikke brugere. Jeg tror, det ligger til din natur. Jeg sagde vi. Hvad hedder det? Men jeg må sige, at det er noget, vi faktisk godt omkring. Altså, vi var 4 steder. En virksomhed. En teknisk skole, et aktivitetscenter og en café. Så vi nåede faktisk bredt ud, og det fik vi rigtig mange bud på. Så man kan sige kort, opbakningen til biblioteket var helt åbenlys, og vi må så også understrege, at vi har snakket med 200, og der har været den Facebook-debat. Det er jo selvfølgelig hverken forskning eller nødvendigvis repræsentativt, men det gav i hvert fald for mit vedkommende et rigtig godt input til det arbejde, vi så var i, og også stadigvæk er i KL i forhold til biblioteksvæsenet. Ja. Et af de spørgsmål, vi stillede os, det var jo lige præcis det her med, at der er en stor generationskløft. Vi har de fysiske bøger, og så har vi flere og flere bøger, som jo også udkommer digitalt, og som der er adgang til på den måde. Og den generationskløft, må vi bare sige, at den er der. Men der kan biblioteket jo sådan set også være et sted, hvor man mødes på trods af generationskløfter. Det oplevede vi faktisk også et meget, meget stort behov for. Og statistikken, den er jo stadigvæk sådan, at der bliver læst markant flere fysiske bøger. De seneste tal, vi har, siger 26 millioner. Det er fra 15. Det har garanteret ændret sig meget siden da. Men 26 millioner fysisk udlånte bøger og 2,5 millioner netbøger eller e-bøger. Man kan godt konstatere, at det er godt nok et meget stort gap stadigvæk. Men hvis vi nu havde 18 tal, så tror jeg, at det gap er blevet mindre allerede. Og derfor skal man jo gå på to ben ud på bibliotekerne i de kommende år og sørge for, at der er noget til alle. Og for mig at se, der synes jeg ikke, at e-bogen er en trussel. E-bogen kan sagtens være den trædesten ind i bøgernes, litteraturens verden, og så er det ikke så afgørende, om det er den ene eller den anden udgave, det kommer i. Men så er der altså nogle borgere, som ikke bruger bibliotekerne, og der ligger en stor fælles udfordring. Ja, og det var jo et af målene, det var for at prøve at se, hvad det nu var, de som mente og tænkte, man kunne bruge det til. Og jamen, spredningen var helt åbenbar, da vi var i Svendborg. Da vi indledte hver gang med sådan et spørgsmål, hvornår har du sidst været på biblioteket? Og hvad hedder det? I Svendborg, der var der 78% af eleverne, der ikke havde benyttet biblioteket. Det samme spørgsmål på en virksomhed i Støvring, hvor der også var inviteret lidt folk udefra, der var det kun 26%. Når man ellers undersøger det, så plejer det jo at vise sådan, at en 40-45% af befolkningen aldrig bruger biblioteket.
Og så kan man sige, at det er jo selvfølgelig mange, men omvendt vil jeg sige, den kulturinstitution i Danmark, som dækkede mellem 50-60% af befolkningen, vi vil synes, at ja, i Nordjylland vi vil sige, det var ikke så ringe endda. Men ellers, jamen, så var der også spredning i, og det var jo også det, I så på filmen, hvad man forestiller sig, at biblioteket skal kunne. Og i hvert fald stod det fast, det jeg lyttede mig til, at biblioteket er også et fysisk sted, og både om 10 og 15 år. Og det vi så har brug for ude i kommunerne nu, med baggrund i det her og med baggrund i al den anden viden, det er jo selvfølgelig også at få taget en politisk diskussion om, hvad er det, vi vil med vores bibliotek? Hvordan kan vi tilrettelægge det, sådan at vi eventuelt kunne få lidt flere ind af dem, som ikke bruger bibliotekerne i dag? Det er så det, der udstår. Ja, og så havde vi jo Facebook-debatten, og det behøver altså ikke kun at være en kloak, det der foregår på Facebook. Det kan også være meget klogt og en god samtale, hvor rigtig mange kan komme til orde. Og der er selvfølgelig meninger, som dækker hele spektret, men hvis jeg skal tage nogle få ting frem fra Facebook-debatten, så synes jeg, det er, at der faktisk er en opbakning til, der var en, der sagde her i filmen, pas nu på, at det ikke bare bliver sådan nogle kæmpe store centre, og så laver man enten en lukning, eller også bliver det sådan noget med selvbetjening. Det er altså ikke nødvendigvis et enten eller. Det er mange steder, hvor man laver de små selvbetjente biblioteker. Igen, måske en trædesten til, at man kommer ind på et bibliotek, hvor der også er en faglig vejledning og en betjening og flere tilbud. Så det er ikke nødvendigvis et enten eller. Så var der også en del, som var meget optaget af det her med tilbud til børn. Hvordan når vi den? Kan vi skabe et bedre samarbejde ud til daginstitutionerne, ud til skolerne, i stedet for at vi måske i for høj grad sidder og tænker ned i vores egne søjler? Det synes jeg bestemt også, at det var en anledning til en eftertanke. Bekymringen var der også i forhold til, at vores kommuner, som jo har et selvstyre, at de prioriterer forskelligt. Og jeg kan godt forstå bekymringen, men på den anden side, så tror jeg, at den nærhed til borgerne, og at borgerne faktisk kan gå til deres lokale politikere og sige, hvorfor prioriterer I på den her måde, hvorfor prioriterer I ikke på den her måde, det også er med til at skabe liv og vækst også omkring det, som foregår inde på vores biblioteker, og ikke mindst i et samarbejde imellem institutionerne. Og den sidste interessante ting, det er det her med en bekymring for, om markedet har en negativ betydning for det, der foregår i vores folkeoplysende fora her under biblioteket. Og det synes jeg er sådan en lidt enten-eller-diskussion, i stedet for en både-og-diskussion. For nogle få år siden, da jeg var kulturpolitisk ordfører, der havde vi en kæmpe diskussion, fordi supermarkederne begyndte at måtte sælge bøger, og det var der en kæmpe stor bekymring for. Men det viser faktisk, at bogsalget går op, og selvom det måske er sådan lidt mere let tilgængelig litteratur, der bliver solgt i supermarkeder og andre steder, så kan det igen være en trædesten. Jeg er meget optaget af det der med, lad os finde nogle trædesten ind, sådan så vi får fat på alle borgere og får åbnet deres øjne og ører for litteraturens verden. Ja. Værsgo, Lian. Jamen, jeg tror, at du har den næste, fordi det er udviklingspuljen. Nå, okay. I den videre du proces. Havde den ellers. ja. Nu afsætter vi så de her 5,6 millioner til en udviklingspulje, og det er ikke udmøntet endnu, hvordan det skal ske. Og der er jo, som vi lige indledningsvis talte om, en mulighed for, enten så kan man sprede det tyndt ud over det hele, over samtlige folkebiblioteket, eller også så kan man prøve at sige, skal vi prøve at satse på, at der er nogle steder, hvor der er rigtig gode idéer til, hvordan vi kan komme videre herfra. Og jeg vil da sige til jer, at det er ikke slået fast endnu, det er ikke lukket ned, så vi har jo altså stadigvæk ordet frit, biblioteket er dit. Der er direkte adgang, både i forhold til læreren og i forhold til mig, hvis der er nogen, som har gode idéer til, hvad er det egentlig, vi skal gå efter her, så vi får noget markant, som kan være inspirerende og bryde nye veje. Men det står som sagt åbent endnu. Kom frem med jeres gode idéer, hvis I har nogen. Ja, og for vores vedkommende i KL, der er det sådan nærmest forestående, det er, at vi har vores kultur- og fritidskonference den 15. og 16. maj, og der kommer vi også til at snakke biblioteker og biblioteksvæsen med de deltagende politikere, også for at få input fra et bredt udsnit af lokalpolitikere. Og så er vi, som jeg allerede har nævnt, i gang med at kigge på, hvordan og hvorledes skal vi nu præsentere det, vi har fået ud af den her tur rundt, sådan at vi kunne skubbe en god debat i gang rundt om i kommunerne. Og det er i forhold til dette med den lokale forankring, den er afgørende vigtig, fordi der er bare forskel på, hvordan man skal rent fysisk for eksempel
indrette sit bibliotek. Hjemme hos mig, 30.000 indbyggere, 625 kvadratkilometer. Og så har vi Herlev, jeg kan ikke huske indbyggertallet, men de er 12 kvadratkilometer. Og det er bare to helt vidt forskellige udgangspunkter, og derfor så skal vi selvfølgelig have mulighed for at lave det helt rigtige bibliotek lige der, hvor vi bor. Hold vi os inden for de 20 minutter? Jeg synes, I har været rigtig dygtige. Tak skal I have. Jeg vil invitere til, at vi nu går i dialog med Leon Zeppelin og Mette Bock på den måde, at vi bruger vores devices, vores smartphones, vores iPads, vores computer, hvad vi har. Jeg har lavet en slide, det har jeg jo ikke. Der findes en slide her, som fortæller os, at vi kan gå ind på slido.com. Den kommer lige om et øjeblik. Vi tror, den kommer lige om lidt. Vi tror, den kommer lige. Vi satser på, der er nogen, der løber hurtigt for at fikse. Men det, jeg gerne vil have jer til, det er, at når I undervejs her i debatten hører noget, som vækker til eftertanke, en kommentar eller gerne et skarpt spørgsmål, så skriv den ind, så bringer jeg det til tors heroppe, så I holder jer friske og kritiske derude i salen. Det er jo det, vi godt kan lide sådan en fredag morgen. Lad mig se en gang. Hvor går det godt? Eller går det godt? Ja, de kan godt finde ud af det, ikke også? Jo. Leon, du skal bare stå roligt, for jeg ved, at så når det kommer til den slags med Slido og afstemninger, så kan du bedst lige observere, hvad de andre gør. Jamen, jeg har lavet min elektronik. Jamen, det var klogt. Det var klogt. Sådan skal det være. Så har jeg endegyldigt løst det problem. Ja. Hun driller. Det er bare, fordi jeg ikke bruger min device så meget, som hun synes, jeg skal. Nej, på den måde, så kunne man jo godt bære dig frem som et af de allermest analog mennesker, vi har i det her land. Den store boglæser, der faktisk ikke streamer tv-serier. Det er sådan en slags bonusinfo i form af om læreren. Et lommeur. Det er godt. Fordi når I nu er logget ind på Slido, så har jeg faktisk allerede forberedt et spørgsmål til jer. Fordi det, vi skal sætte fokus på i første runde, det er jo netop præcis den der nationale læsestrategi. Hvad er det for en rolle, bibliotekerne kan spille for at løfte den udfordring? Nu står vi herhjemme og tænker, åh nej, danske børn læser ikke så meget, og de har ikke så stor en læselyst, som de har haft tidligere. Vi kan også se det på de voksne. Men det er jo ikke bare et dansk fænomen, det synes jeg jo lige, vi skal huske. Altså den udfordring, som vi står med her, det er jo sådan set en, man ser på verdensplan. Og jeg ved jo, at den måde, man betragter bibliotekerne på, de danske biblioteker ude i verden, handler om, at vi faktisk går forrest, når det handler om digitalisering og e-regionen og biblioteket.dk, er noget af det, som man rejser fra udlandet for at holde øje med. Så tænk, hvis vi i virkeligheden også kunne komme med nogle guldkorn til den der globale udfordring. Nå, se en gang, hvor folk stemmer. Spørgsmålet hedder jo, hvor finder børn mest min inspiration til, hvad de skal læse i fritiden? Og man kan vælge mellem mødre, venner, biblioteker og film. Og det tækker så fint op. Men altså, der er jo en tendens til, at det er mødrene, der påvirker, mener salen her. Det er interessant. Altså, jeg har tre børnebørn, der har to mødre, og de læser enormt meget. Jeg synes lige, I skal have lov til at stemme videre. Mm-hmm. Ja, lad os sige, at vi stopper den der, fordi nu sker der ikke så meget mere i den afstemning. Lad os lige se, hvad det sådan sandrolige svar er i virkeligheden. Hov, nu kommer vi et forkert sted hen. Ja. Se, vi har faktisk ikke en slide, men det mærkelige er, at det egentlig er vennerne, der leverer inspiration til, hvad børnene læser. Så Mette Bock, når dine børnebørn de læser rigtig godt, så er det jo fordi, de har nogle rigtig gode mødre, der holder øje med dem. Men om et øjeblik, så er det faktisk vennerne, der afgør, hvad de læser, og om de læser avs. Det behøver jo ikke at være avs. Nej, tak. Hvis de heller ikke læser så meget, så er det jo et problem. Jamen altså, hvis vennerne, altså det er jo klart, jo ældre de bliver, altså mødrene og fædrene fylder meget, så længe de har kontrol over deres børn, og den kontrol, den må vi jo bare give slip på efterhånden. Og så er det jo klart, at vennerne kommer ind og spiller en rolle der. Men jeg tænker umiddelbart, det må jo så lægge op til også, at der er en mulighed for børnene og deres venner til at komme på biblioteket.
at man bliver inviteret ind der. Det tænker jeg, at det synes jeg kunne være rigtig spændende. Mm. De skal selvfølgelig have en vis alder, før de kan gå alene på opdagelse. Men det med at gøre bibliotekerne åbne og venlige steder, hvor man har lyst til at gå hen, også med sine venner, når man måske er 12, 13, 14 år, det vil da være rigtig dejligt, og jeg ved, man gør sig umage for det mange steder. Et forum, som jo kunne være oplagt for læselysten, kunne jo præcis være bibliotekerne. Og jeg har lagt en mikrofon herover, fordi jeg vil straks give ordet til formanden, Steen Bording Andersen, som jo også er formand for Kulturudvalget i Aarhus, og derfor har et dybt indblik i, hvad der foregår der. Ja, det har jeg forhåbentlig. Men først tak for, at I har lavet hele den her kampagne, eller været ude og spørge. Altså, I har virkelig taget det alvorligt, og det er vi rigtig glade for. Også af hjemmesiden. Og nu ovenikøbet en bevilling. Så det er vi rigtig glade for at sætte fokus på. Men det gør man også i hele verden, som Anja Bo lige sagde. Så var jeg var til verdenskongres for biblioteker sidste år. Og det, der var mest fokus på, og det, der vandt, det var en dansk slide, en dansk workshop, som jo fortalte, hvad vi måske gættede på, at unge læser mindre. Så vi har en kæmpe udfordring, og den er ikke kun national, den er international. Måske kunne vi være nogle af dem, der kunne gå forrest her. Når vi nu har sådan en udfordring, så må vi jo gøre noget ved den. Og der er vi, har vi brug for en eller anden form for læsestrategi. Og det antydede du, Mette, at hvad hedder det? Det var måske det, nogle af de der penge skulle gå til. Fordi vi står over for en kæmpe udfordring. Sådan har vi egentlig kompetencerne. Hvordan er det, vi kan gøre det, så vi bliver nødt til at udvikle nogle redskaber? Det er den ene side. Men vi står også over for, at selvom vi har ønskerne i Aarhus Kommune, der har man faktisk lavet en læsestrategi, hvor man kobler folkeskole og bibliotek sammen. Men alligevel, når man har to sektorer, så står man over for den udfordring. Vi har for eksempel e-regionen Go, og e-regionen Go er jo et tilbud, hvor de unge meget nemt kan få adgang til det her. Men så står man sådan i en bevillingsmæssig konflikt, selvom man har en strategi. Hvem skal betale for det her? Det tror jeg, man står overfor i mange kommuner. Det står man også på det statslige. Jeg synes, det er en fin udstrakt hånd, I viser fra Kulturministeriet og sammen med Undervisningsministeriet, at man siger, jamen vi kommer med noget begge steder fra. Men punkt et, og det er ligesom spørgsmålet, hvordan får vi udviklet det her? Kan vi lave et systematisk udviklingsarbejde? Hvordan skal det foregå? Skal det være foregangskommuner? Skal det være et eller andet, som siger, jamen nu tager vi fat? Hvordan tænker I det? Og den anden ting er, hvordan sikrer vi, at det er en fordring ude i kommunerne? Det er rigtigt, hvad læreren du siger, at der er forskellighed i kommunernes vilkår. Men på en eller anden måde bliver alle danskere og alle borgere, vi har brug for, at alle arbejder med det her. Hvordan sikrer vi, at man siger, at man skal ikke stå og slås om bevillinger til noget, som så oplagt som e-regionen Go er for unge? Hvordan sikrer vi, at det er en fordring både over i børn- og ungeområdet og i hvad hedder det, kulturområdet? Tak for spørgsmålet. Det var langt. Ja, det var langt og godt, men lad os da lige prøve at få det kogt ned. Altså, Mette, jeg godt, at du ikke kan lide, det er dig, der er gavegiveren, men der bliver givet en gave, og straks så slås man om gaven. Men nu kender vi hinanden så godt, så jeg kan godt drille dig lidt, ikke? Du er allerede gået i problem-mode. Og jeg vil gerne prøve at give jer en inspiration, som jeg faktisk kom til at tænke på lige her på stedet. Forleden i sidste uge, der var jeg til et idrætspolitisk topmøde, fordi jeg har også idrætten i Kulturministeriet, at man har lavet en fælles vision, regeringen og alle de idrætsorganisationer, vi har, som hedder, at det hedder Bevæg dig for livet, i 2025, der skal 50% af alle danskere være medlem af en idrætsforening, og 75% skal være idrætsaktive. Tænk, hvis man nu i et samarbejde mellem folkeskole, biblioteker og kommuner lavede en fælles vision i 2030, der skal, og så noget helt enkelt, man kan forholde sig til, så kan man tælle baglæns derfra,
Og man kan samarbejde med sin egen kommune og de institutioner, som har noget med det her at gøre, altså både daginstitutioner, skoler og biblioteker osv., sige, hvordan, hvis vi skal være med til at opfylde den her, de her strategiske mål i 2030, eller hvornår det nu måtte være, hvad skal vi så gøre her hos os? Jeg tror rigtig meget på det der med, at man har et pejlepunkt, man har noget at gå efter, og så kan der være mange veje derhen. Så det er en opfordring herfra. Mm. Leon Zeppelin, er kommunerne egentlig voksne til at sige, det er okay, det er ikke nødvendigvis noget, vi skal dividere ud på alle kommuner og få de der, hvis man er en halvprocents kommune, 28.000, men at det her, det er faktisk en vigtig pulje, som vi ikke skal have ind i det almindelige driftsbudget? Jamen det, jeg tror, altså en pulje af den størrelse skal jo ikke ind i driftsbudgettet, for der fylder den ingenting, så den skal jo bruges til noget andet. Jeg vil så sige, der foregår jo allerede en hel masse derude. Man kan sagtens lave en eller anden strategi, men jeg kan huske tilbage, da min ældste, han er nu 31, da han gik i skole, der var der også fokus på læsning, og der var man i fuld gang. Så kom der også fra centralt hold, at nu skulle der være fokus på læsning. Men på det tidspunkt, der havde han da været nede og læse i 0. klasse i 1 og 2 år som læsetræning. Ja. Så der sker jo en hel masse derude, så vi er jo også i kommunerne bekymrede for de tal, der kommer frem, at børn og unge læser mindre. Men vi er også begyndt at forholde os til det. Men det er klart, det bliver på 98 forskellige måder. Og det kan da godt ske, at en overordnet målsætning, vi så kunne kigge efter, at det kunne være en mulighed. Men jeg er bare nødt til at sige, at hvis vi skal flytte noget, så gør vi det altså ud i den enkelte kommune, i et tæt samarbejde mellem de parter, der er. Bibliotek, skoler, dagtilbud, sundhedsplejen. Hvis vi skal have gang i det tidligt, ja, så skal vi jo ind tidligt. Og det er det, vi kan i kommunerne, fordi vi har så bredt et spektrum at arbejde på. Der er jo også voksne og ældre, der har problemer med læsning. Det er en helt anden opgave. Der kunne biblioteker måske også have en rolle at spille sammen med jobcenter osv. Men i og med, at vi har alle de der brikker, så kan vi også. Og så kan vi altid er for udveksle osv. Lad mig lige skyde noget ind her, for der er kommet et rigtig godt spørgsmål fra salen. Og tak, fordi I er så aktive i tasterne. Det er en fornøjelse. Det er et spørgsmål, som er beslægtet, fordi der bliver nemlig spurgt, der er en konflikt mellem at presse unge hurtigst muligt gennem uddannelsessystemet, og så græder man over, at man ikke har lyst til at læse eller læse hurtigt nok. Altså, min pointe er med det spørgsmål, at dekoble, altså dannelse fra uddannelse, læselyst fra pligtlæsning, som foregår i skolen. Hvad er det for en rolle, bibliotekerne spiller i den sammenhæng? Fordi det der med at åbne en bog, fordi man har lyst, og ikke fordi læreren siger en, har vel også noget for sig. Hvad tænker I? Du har nu stået og lige læst de der spørgsmål, så kan du ikke lade læreren svare. Jeg hørte ikke efter. Ej, nu er det altså. Du skal høre efter. Ja. Og der er jo et meget dårligt lyd, når vi, altså, med at høre dig herfra. Ja, det er rigtigt nok, der er noget genrum. Men min pointe er, altså lystlæsning som mål, frem for pligtlæsning, hvor bibliotekerne måske har en særlig rolle, nu siger jeg måske, fordi jeg ved jo, at bibliotekerne oplever at have en særlig rolle, altså det koblet fra det, som er pligtlæsning over i skolerne. Og jeg forstår jo godt, at selvfølgelig skal parterne gå sammen ude i kommunerne og finde ud af, hvordan bruger man pengene bedst, og hvordan laver man den nationale indsats bedst muligt. Men skønheden i virkeligheden, at sige, at det her det handler om dannelse, det handler om lyst, frem for at gøre det direkte undervisningsrelateret. Hvad tænker I om det? Jamen, det tror jeg bestemt er rigtigt, at det spiller en stor rolle med lyst. Det vil man jo også, det kan man selv have oplevet. Jeg kan godt huske, der var nogle bøger, der fangede mig i sin tid og gjorde, at man læste, at jeg har kunnet iagtage det i varierende grad med børnene. Hvor en gik fuldkommen amok, og andre, det var sådan mere moderat. Men den der lystlæsning i forhold til pligtlæsning, der er et eller andet. Og det er klart, biblioteket kan jo noget, fordi det alene det, at det er et andet sted, og det vil sige, at man ikke sidder på lange rækker, apropos, og skal lære noget, men at det er nogle helt andre rammer, og dermed også nogle andre, man møder. Så det er jo, der kan man skubbe til lystlæsning. Ja. Men må jeg godt lige sige, Grundtvig var allerede opmærksom på det her. Altså læser vi, fordi det er pligt, eller læser vi, fordi vi har brug for noget livsoplysning? Og jeg synes bare, at vi skal heller ikke tro, altså det er rigtigt, vi kan konstatere, som du siger, at der bliver læst mindre. Faktum er, at der er meget mere kamp om opmærksomheden. Og vi kan jo ikke bebrejde børnene, at der er meget mere kamp om opmærksomheden. Men derfor er der så nogle ansvarlige voksne, som må finde ud af, hvordan sikrer vi det her. Og selvfølgelig kan man både have og skal have en instrumentel
tilgang til læsning i den forstand, at hvis børn ikke lærer at læse, så, er det ikke kun, så betyder det ikke kun, at de ikke får adgang til litteratur, så er deres liv hæmmet i det hele taget. Mm. Men at det så også skal være båret af den her lyst, livsoplysning, fordybelse i litteratur osv., som allerede Grundtvig taler om, det er jo bare en opgave på en ny tids præmisser, og den må vi jo tage på os, og så prøve at bryde de der nye veje. Mm. Sten sidder her med fingrene i vejret, og det er faktisk fordi, at Sten har forberedt en lille spørgsmål til salen her. Så der kommer lige inde på Slido igen under polls, altså afstemninger. Der står faktisk nu her noget, som jeg vil bede jer om at svare på. Spørgsmålet lyder, har jeres kommune en læsestrategi, som indbefatter bibliotekerne? I kan godt finde den, ikke også? Det er den der fane ved siden af der, hvor man bare skriver fritekst. Og indtil videre svarer 75% nej. Kommunen har ikke en læsestrategi, som indbefatter bibliotekerne. Meget interessant. Hvad siger det dig, Sten? Ja, den er klar. Vi kender hinanden så godt med det. Jeg prøvede faktisk at gå lidt i løsningsmode i virkeligheden. Det er godt. Og det er jo det, vi skal. Altså, og det er egentlig også derfor, vi står her, og det er også derfor, vi har halvanden time. Mm. Det er fedt. Fordi der er nogle udfordringer og nogle ting, vi skal gøre noget ved. Du snakker om, at vi skal sætte os et mål. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Det er punkt et. Men vi skal også finde en vej derhen. Og når vi ser på nogle tal, hvor rigtig, rigtig mange kommuner ikke har det her fundet en vej, så skal vi sammen, efter vores mening, løse det er ved at finde en vej. Og det er vi jo i fuld gang med ved at lave en koalition, som er meget, meget bred, men hvor vi mangler undervisningssektoren lidt. Og vi vil gerne finde den vej. Vi vil gerne hen til det mål. Men vi er op mod meget store globale ting, så det er ikke et spørgsmål om at gå i problem-mode. Det går i virkeligheden, at det er et løsningsmode. Så jeg synes, de her tal også fortæller, at vi er kun lige startet på den her sti. Men der er i hvert fald noget helt konkret at tage fat på der, ikke? Ja. Og der vil jeg bare sige, at hvis sådan en strategi virkelig skal have mening, så nytter det jo ikke noget, at man sidder hen på biblioteket og laver den strategi, afleverer den til kommunalpolitikerne og siger, det vil vi gerne have nogle penge til. Men vi er simpelthen nødt til at inddrage daginstitutioner, folkeskoler, foreningsliv, alt muligt, og få en fælles diskussion omkring, hvad er det så, der skal ligge i sådan en. Ja. Men derfor kunne man godt have en fælles overligger, og synes jeg, som samfund. Lige præcis. Det er klart, det bliver ikke one model, eller model fits it all. Det skal det ikke være, men vi bliver nødt til på national plan at kigge på det, vi bliver nødt til på lokal plan at kigge på det, og vi bliver nødt til at finde en sti hen til det mål, som ikke er enkelt at løse. Tak for det. Det er netop det, vi fra KL's side håber og kan skubbe til i forlængelse af det, vi nu har kørt sammen med ministeren her. Og som jeg også nævnte, vi er i gang med at forberede noget materiale, som måske kan stimulere den drøftelse, der skal til på politisk niveau rundt om i de 98 kommuner. Meget interessant. Et masse arbejde ligger forude, diskussioner i virkeligheden også i bibliotekernes regi. Hvordan svarer vi allerbedst på den fremstrakte hånd, der er kommet fra ministeriet? Hvordan tager vi KL i ed på den opgave? Så lad os lige lukke den tematik og kigge lidt bredere på biblioteket som spillende en rolle i dannelse generelt set, måske som stedet, hvis vi skal være lidt højstemt for debat og ramme om menneskers deltagelse i demokratiet og den der samtale, som kan opleves som under pres. Vi hører også i filmen her, at der er nogen, der siger, hov, vi er lidt bekymret for, at man laver sådan en, ligesom med folkeskolen, man lukker de mindste, og man skruer for øvrigt lidt ned for de der varme hænder, altså bibliotekarerne, fordi nu kan vi jo sådan set lave selvbetjening, eller man kan flytte sig lidt, man kan sende en bogbus rundt, og så går det vel nok endda. Hvad tænker I om det der med biblioteket som det fysiske rum, altså der, hvor vi sikrer dannelse, hvor vi sikrer samtalen, hvor vi sikrer, som bibliotekerne taler om i øjeblikket, modtræk til fake news, nemlig en masse fakta? Jamen altså, nu har du afsløret, at jeg er forholdsvis analog, så jeg ligger jo selv deromkring, at jeg tror, det er vigtigt med et sted. Altså jeg tror, det er vigtigt, at biblioteket også er et fysisk sted. Om det også er det om 25 år, det skal jeg undlade at forholde mig til lige nu.
Men jeg tror, at stedet har betydning. Og det, er også, det var i og for sig også det, der fremgik af den tur, vi var rundt på, at folk sætter pris på stedet. I så også på filmen nogen, der, jamen det kan godt ske, at jeg ikke låner en bog, men jeg, så dropper jeg lige ind, fordi der sker noget andet, eller altså det der med, at rummet kan bruges også til andre ting, og så samtidig er det jo et bibliotek, og det vil sige, at man kan få folk ind, og dermed måske også fange dem i forhold til den primære rolle, som stadigvæk er at formidle, det skrevne ord, ja. På papir eller digitalt. Men så vil jeg også sige noget andet, og det er, selvfølgelig skal bibliotekerne være meget aktive, og jeg tror virkelig meget på det der med det fysiske møde i sådan en digitaliseret tid. Det oplever vi jo, der har aldrig været flere læseklubber end nogensinde, og så videre. Men jeg vil også så sige, og det er selvfølgelig ikke til jer, jeg skal sige det her, borgerne må jo også selv tage nogle initiativer. Foreningerne må jo selv tage nogle initiativer til at være med til at påvirke, hvad der foregår inde på bibliotekerne. Før jeg blev minister, der var jeg formand for Grænseforeningen, og vi ville gerne fortælle om, at i 2020, der er det 100 år siden, vi blev genforenet med Sønderjylland, og så opsøger man selvfølgelig bibliotekerne og siger, er der nogen af jer, som kunne tænke os, at vi kommer med sådan en lille vandreting, som kan blive stillet op et sted, så folk kan gå forbi den og blive lidt oplyst omkring det. Det skal bibliotekerne kunne gribe, for det første. Og for det andet, så synes jeg altså også, at det er et borgeransvar, et foreningsansvar at tale ind i bibliotekerne, sådan så det ikke kun er bibliotekerne, som har et ansvar her, eller skolerne, der har et ansvar. Det er da et fælles samfundsansvar, vi har, både hver især og ikke mindst i de foreninger, som vi alle sammen er medlem af på den ene eller den anden måde. Hvis vi skal skærpe problemstillingen lidt, så har jeg lagt en mikrofon hernede hos Jan Jegin, by- og kulturrådmand i Odense. Og prøv lige at sætte på formel, hvad udfordringen er for dig at se. Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at biblioteket kan og skal rigtig meget andet end at være en bogsamling. Det er jo også et mødested, og det er jo også der, vi skal ud og prøve nogle grænser af til at sige, hvad betyder det egentlig for at stimulere læselysten? Hvad er det egentlig for nogle redskaber, der skal op ad kassen? Og her har vi jo nogle fælles diskussioner. Når vi laver gaming room på vores bibliotek, er det så overhovedet en opgave, biblioteket skal, eller kan de klare det hjemme på hver deres værelse eller uden forening? Der siger vi jo ja, for får vi dem først ind på biblioteket, så er de med til at blive del af et fællesskab. Der er adgang til dannelse, og de får som regel også lige en bog med hjem om Fortnite, eller hvad det nu er, de sidder og spiller. Og så kommer de jo alligevel til at komme ind i fordybelsen og dannelsens verden. Det er også hele demokratiforståelsen, men også hvordan vi som biblioteker rækker ud af bibliotekets rum. Når vi laver kangoo-biblioteker ude på vores daginstitutioner, så vores forældre kan snuppe en bog med hjem i en travl hverdag, så handler det jo også om, hvordan vi tænker i tilgængelighed for vores biblioteker. Men det er også klart, at vi oplever, at der er til så også nogen, der siger, nu går I for langt. Nu er I ude, hvor I ikke hører hjemme, fordi det er der nogen andre, der tager sig af, eller det er ikke en samfundsopgave. Og når vi ser på, at det jo er antallet af besøgende, der stiger i vores biblioteker, og udlånene falder, så giver det jo også anledning til refleksion til, hvad er det så egentlig, der skal danne ramme for vores bibliotek. Jeg er ikke i tvivl om, at det er et sted for at komme, og at man kommer for at være en del af fællesskabet, og hvor man oplever dannelse, og hvor demokratiforståelsen, hele kampen mod fake news, er enormt vigtig. Men vi kan også se, som en af dem, der har skrevet herop, spørger om, at der er enormt meget forskel ud i landet på, hvad det er for nogle muligheder, man stiller til rådighed. Giver det jer nogen anledning til bekymring for nu at tage spørgerens spørgsmål herop, at der er så stor forskel på, hvilke muligheder man har, alt efter hvilken kommune man tilfældigvis er i, og hvad tænker I, der skal til for, at vi også fremover har den mulighed, hvor biblioteket er centralt vigtigt for vores dannelse, for vores demokratiforståelse, som en af de sidste institutioner, hvor vi alle sammen kan komme på tværs af alle mulige forskellige skel. Og hvad tænker I af både KL, men så sandelig også regeringen og staten, kan bidrage til, at vi også fremover har sådan en mulighedsrum? Gode, store spørgsmål. Lad os lige prøve at dele det en lille smule op, ikke? Fordi den der sådan, det skæve Danmark, muligheden for at få lige, hvad man har lyst til, hvis man bor i en af de store byer, hvor der er et godt, stort bibliotek, men måske lidt sværere, hvis man er flyttet ud eller bor ude i de tyndere befolkede områder. Hvad tænker I? Altså, der er jo fordele, og der er ulemper ved at have et kommunalt selvstyre. Og for mig at se, overskygger fordelene langt ulemperne. Og nogen betragter det som en ulempe, at der er store forskelle, og det har du jo ret i, Jane. Der er forskel på, hvilke tilbud der er. Men det dejlige for mig at se, det er, at mange kommuner er begyndt at få øjnene op for, at det, at der er kulturtilbud,
og ikke mindst jo bibliotekstilbud, som er en væsentlig del af kulturlivet i enhver by, at det faktisk er noget, der betyder noget for borgerne. For nyligt der lavede Aarhus og Aalborg kommuner store borgerundersøgelser, hvor de spurgte, hvad betyder mest for jer, helt åbent, hvad betyder mest for jer som borgere, for at I synes, at jeres by er en god by at bo i? Kulturen kom ind på en klar førsteplads. Og det vil altså sige, at kommunerne er begyndt at opleve det her med, at det at investere også i kultur, og det vil sige jo også biblioteker som mødesteder og andre ting, at det er noget, der er med til at tiltrække, at man får nye borgere. Så jeg synes, man skal prøve at vente og til at se, hvilke muligheder ligger der faktisk også for, at man så ude i kommunerne selvfølgelig kan prioritere. Og det gode er jo så, og det er det, som er det allerbedste ved det kommunale selvstyre, det er, at borgeren er tæt på de politikere, og det vil sige, at de kan værfe dem af pinden ved det næste valg, hvis ikke de har gjort det godt nok. Hvis ikke politikerne lægger øre til jorden og finder ud af, hvad det er, borgerne gerne vil. Mm. Så jeg synes altså, at fordelene er større end ulemperne, og der, hvor man så synes, man mangler noget, så må man jo tage fat på sine lokale politikere og sige, enten må I gøre det anderledes, eller også så vælger vi simpelthen bare nogle andre. Ja. Og den dag, hvor bibliotekerne er hot shit, som vi siger på nudansk, i en kommunalpolitisk valgkamp, den dag glæder vi os til, ikke? Fordi det er jo en hård prioritering, der foregår derude i de kommunale budgetter, der skal lægges og tilrettelægges. Altså, men ved du hvad, det er altså en myte, du taler ind i, Anja. Ja. Det er simpelthen en myte. Det kan godt være, at der er nogle medier, som godt kan lide at gå ned og stille borgerne et spørgsmål om, hvad vil du helst have, en pædagog mere i daginstitutionen, eller at biblioteket får en tilbygning. Så siger de, jeg vil helst have en pædagog i daginstitutionen, og det er der ikke noget at sige til. Men min egen personlige oplevelse som politiker, det er, at hver gang man i valgkampe, og nu stiller jeg jo ikke op til det næste folketingsvalg, hver gang man i på vælgermøder, borgermøder og så videre begynder at tale om kultur, begynder at tale om bibliotekerne, begynder at tale om foreningslivet og så videre, så vågner borgerne op. De gider ikke at høre os tale om regneark hele tiden. Og derfor vil jeg sige, både de medier og de politikere, som tror, at borgerne kun vil tale om regneark, de tager dybt fejl. Mm. Så det er meget uklogt, ustrategisk, hvis man gerne vil vælges til kommunalbestyrelsen eller til Folketinget eller hvad det er, ikke at ville tale kultur. Mm. Så fortæl os lige, hvordan virkeligheden er, Leon, derude. Jamen, jeg har en oplevelse af, at vi i dag har et velfungerende biblioteksvæsen. Og det må jeg sige, det er meget forskelligt, og det er givet, jeg har allerede nævnt eksempler på, hvorfor det blandt andet er givet. Og så er der en prioritering, uanset om man kan lide regneark eller ej, så skal bundlinjen passe, når vi laver budget. Du er gammel revisor, nu kommer jeg i tanke om det. Ja, ja, det er rigtigt. Tak. Ja. Er det også noget, du gerne vil have med? Nej. En revisor, der ikke bruger de sociale medier. Ja. Skønheden i regneark, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Vi skal have fast grund under fødderne. Det er ikke skønheden i det. Og jeg er helt enig i, at der hvor du, når vi er ude, og det gælder jo ikke kun i valgkamp. Valgkamp er en lidt pussy dialog. Det er vigtigt, osv. Men det er jo nok så interessant, den dialog, man har løbende med lokalråd, landsbyråd, hvad man nu har, hvordan man organiserer det rundt omkring. Og der er det rigtigt, der bliver det jo en god diskussion. Og jeg er helt enig i, at det er ikke kun bosætning, rent faktisk også erhverv, hvis man spørger en virksomhed, hvis I nu skulle lokalisere jer et nyt sted, hvad er så vigtigt for jer? Jamen det er også et kulturelt tilbud. Og hvorfor er det så det? Jamen det er det, fordi så er der chance for, at medarbejderne bliver boende, og så kan man holde på sin arbejdskraft. Og så er der en anden vinkel, som jeg synes er vigtig, vi også skal have for øje, det er, at de steder, hvor man formår sammen med andre parter, også ikke nødvendigvis, at det hele er broklet ind på biblioteket, men at det ligger fysisk i nær tilknytning til et bibliotek og et kulturhus og en biograf, hvad det nu måtte være, det er en kæmpe styrke, fordi så får man den helt naturlige måde og helt naturlig adgang til at samarbejde på kryds og tværs, og så styrker vi alle, både civilsamfundet, borgerforeningen og biblioteket. Så lad os lige adressere den anden del af det spørgsmål, som Janne Jekyll peger på her. Nemlig, at når udlånet går ned, men vi sådan set meget gerne vil se og registrere og blære os med, sole os i, at flere og flere bruger biblioteket, så kan der jo godt være en tendens til, at man så gør døren meget hvid. Ikke? At man siger, hvad kan vi så ellers putte ind i de her fine lokaler, så vi kan snuse til bøgerne, men ellers gå forbi og så holde en debat eller en gameraften eller en fællesspisning eller hvad det nu er for nogle forslag, som vi har set rundt omkring i landet, som de også diskuterer meget fint, synes jeg, i filmen her. Ikke? Fællesspisning, nej, det hører ikke til. Så vi har jo sådan set udstillet problemfeltet. Hvor kan I se? Man kan jo ikke sætte det på formel, det ved jeg godt, men hvordan betragter I den der akse mellem bogkatedral og forsamlingshus? Jamen, der kan jeg sige helt konkret, at det er en anden
god idé ved, at vi gør det derude på forskellig vis, nu vel. Fordi hvis du gør det, hvis du putter noget ind på biblioteket, som de lokale borgere synes er fuldkommen kugleskør, så kan du være helt rolig for, det er der x antal byråder, der ved sådan her. Og så får man det jo rettet ind sådan, at det fordi jeg tror heller ikke, man kan ikke sætte det på form. Man kan ikke sige, det der, man kan ikke lave fælles spisning. Det kan da godt ske, at hvis der har været en fokus på kogebøger, så kunne det da godt ske, at det skulle ende ud i en fælles spisning, der var på et bibliotek. Det må du ikke afvise. Så altså det der med at lave sådan nogle firkantede grænser, vi skal have fokus på kerneopgaven, men så skal biblioteket spille ind i det brede spektrum. Og hvordan det helt nøjagtigt skal være, det er jeg helt sikker på, det skal vi nok finde ud af ude i kommunen. Så det skal man ikke blande sig i virkeligheden og sige, der skal være en del, hvor vi kan sige, det her det er ren kerneopgave, og det her det er noget for at lokke kunder i butikken? Jo, man må gerne blande sig i det. Det kan være fagprofessionelle, det kan være borgere. Det er, vi kan sagtens tage diskussionen, men den skal foregå ude lokalt, fordi så finder vi også det lokale niveau, som er det, der passer lige ved os. Ja, altså, gør døren høj, gør porten hvid. Det er snart påske. Jeg skal prædike på søndag. Jeg tror, jeg vil tage det med ind. Man kan jo gøre det på mange forskellige måder. Jeg var på besøg i Vejen Kommune her for nylig, og der har man lavet et stort nyt aktivitetshus, kalder man det, hvor der er alt muligt på én gang. Altså, der er svømmehal, der er idrætsfaciliteter, der er bibliotek, der er mødelokaler til foreningerne osv. osv. Og det er jo ikke, fordi biblioteket så pludselig begynder at lave alt muligt, som ligger tydeligvis uden for et biblioteks kerneopgave, men fordi man i den kommune har valgt at placere det samme sted, så kommer der rigtig mange borgere ud og ind til enten det ene eller det andet, og man bliver opmærksom på det her med, at biblioteket har også nogle tilbud osv. Så man kan ikke, i Aarhus for eksempel, har man jo lavet et fantastisk nyt bibliotek, synes jeg, hvor der foregår mange ting. Man kan ikke sætte det på én formel, og det skal vi da være glade for, at vi lever i et land, hvor man har mulighed for at lave nogle lokale løsninger. Hvor vi hver især så skal gå ind, og det vil jeg også gøre som borger i min kommune, det er jo så netop det der med at få prøvet at bruge nogle søjler ned, som egentlig hører måske mere et samfund til, vi er på vej væk fra, end det samfund, vi er på vej ind i. Og der har vi alle sammen et ansvar. I har meget stor tillid til brugerne og biblioteksledelsen og kommunernes sammen finder ud af, hvad det er, der er relevant. Og nogle gange bliver jeg jo helt i tvivl om, det er bare mig, som er en lille smule bekymret. Men nu kan jeg jo se, det der er jo også flere her, blandt andre Linda Klingberg, som skriver, hvordan sikrer vi det kvalitative fokus, det vil sige lyst, oplevelse, fordybelse, frem for fokus på det kvantitative og spørgsmål om pligt, altså nemlig præcis den her problemstilling. Men det lyder som om, at det er i hvert fald ikke noget, hvor I siger, jamen her bliver vi nødt til at lave nogle minimumskrav, eller at rette en opfordring til, at man retter fokus mod en kerneopgave. Ja. Men altså, selvom man laver nogle minimumskrav, så er der ingen som helst garanti for, at folk vil bruge det. Altså, hvis ikke det er, at der er noget at hente, Så vil folk jo ikke, altså man, sådan er vi jo, altså vi er jo i høj grad lystdrevne som mennesker, så jeg tror ikke på det der med minimumskrav, altså vi har en bibliotekslovgivning, som jo taler om, at vi skal have nogle biblioteker, men hvordan de skal udvikle sig, og selvfølgelig er der problemer, det er jo ikke fordi man skal være naiv, og der er noget man kan se ind i, som vi måske tænker, det kunne være anderledes, og det kunne være bedre, men så må man prøve jo at finde ud af, hvordan man, altså jeg tror, og det kan man kan jo godt kalde det naivt, men jeg synes, jeg har set så mange gode eksempler på gode lokale løsninger, som bringer tingene videre i den rigtige retning. Og så som sagt, man skal ikke være naiv. Der er så meget kamp om opmærksomheden, at det er ikke noget, vi kan lave om på. Jeg har lagt... Så hvis jeg så lige holder for ind også. Det vi skal, det er, at vi skal jo finde balancen, fordi kvantitet, det kan for så vidt... Det har også en eller anden værdi, at vi får flere ind og låner nogle bøger. Rundt omkring er man begyndt at holde bibliotekerne åbne med sygesikringskort eller whatever. Ja. Og det vil sige, at det har i hvert fald nogle steder, en del steder, øget udlånet. Det vi så bare skal passe på, det er, at vi så ikke siger, jamen, så skal det være altid selvbetjent. Fordi hvis vi skal have fordybelsen, hvis vi skal have opfyldt bibliotekslovens formål, så skal der også være adgang til bibliotekarer, som kan hjælpe og vejlede, når borgerne kommer ind, unge som gamle, og er søgende på et eller andet, at man så bliver gelejtet det rigtige sted hen. Enten i form af altså fiktion, lystlæsning, eller det kan også være noget faglitteratur. Det er sådan set
ligegyldigt, hvad det er. Altså, så hvis vi skal finde balancen... Faglitteratur kan jo godt være lystlæsning også. Faglitteratur, ikke? Kan godt være lystlæsning. Altså, jeg ser for mig den bog, vi havde i statistik på Handelshøjskolen. Det var i hvert fald ikke lystlæsning. Ja. Nå, men... Men altså, den der, vi skal finde balancen, fordi jeg synes, og det tror jeg dækker også KL, det der med, at bibliotekerne er mere åbne, det er altså en god ting. Men det er klart, det kan ikke gøre det alene. Altså bare et frit åbent bibliotek. Vi skal have bibliotekarer, vi skal have noget fagligt personale, som kan hjælpe løsningen af opgaven på vej. Nu har jeg lagt ører på, til vandrørene i KL, og jeg kan jo godt høre, at der er masser af ønsker ude i kommunerne for, hvad det så var for opgaver, som... det er spændende. Hvad det så var for opgaver, biblioteket kunne løse. Der bliver også spurgt her til det kæmpe store problem, vi har med ensomme, demente. Er det i virkeligheden ikke biblioteket, der kunne være et godt samlende, jeg vil lige vil sige varmestue, svar på nogle af de der udfordringer, vi har kommunalt? Og du har et spørgsmål, så vi lægger lige ud hos lægeren. Hvad siger du? Har du et spørgsmål? Det venter vi lidt med. Biblioteket kan... meget vel være en del af løsningen på nogle af de andre problemer, med, som du nævner. Men vi skal også passe på, at vi så ikke, altså, at vi ikke dænger biblioteket til i skalopgaver. Mm. Altså det er igen, jeg vender tilbage til det igen. Vi skal der hvor vi bor, der hvor vi er til hverdag, der skal vi finde den gode løsning. Og biblioteket kan givet spille ind både som samlingssted og som et sted, hvor man kan mødes bare, om man så må sige. Men biblioteket er ikke løsningen på de der ensomhedsproblemer og andre ting i sig selv, men de kan medvirke til at løse opgaven. Mm. Ja, altså, jeg synes jo, en gang imellem så man også grave et spadestik dybere, og jeg er helt sikker på, eller også så stiller jeg det som et spørgsmål, hvad med jeres uddannelse? Altså den uddannelse, den skal vel også udvikles, og det går jo ud fra, at den også gør. Til bibliotekar? Når man bliver uddannet som bibliotekar, så gennemgår man jo et relativt langt uddannelsesforløb. Og den uddannelse skal vel også udvikle sig i forhold til, at vi lever på en ny tidspræmis. Og det er den ene ting, og det går jo ud fra, at den allerede gør, at de også har diskussioner omkring det. Men den anden ting er så, at man ude for bibliotekerne jo formentlig nogle steder, og sikkert kun meget få steder, også har nogle diskussioner mellem de gamle hanelefanter, som kan være både han- og hunkøn, og så måske nogle af de nyuddannede, som kommer ud og har nye måder at gøre tingene på, og vil bryde nye veje osv. Så man bliver også nødt til at se på, hvad er det så, det, du har jo fuldstændig ret i, der er brug for nogle bibliotekarer. Men en bibliotekar er jo ikke bare en bibliotekar. Og ligesom en hver anden uddannelse, så skal man jo også udvikle der. Og det tror jeg også, I gør. Det er ikke det, men det er mere, for jeg ved det ikke. Mm. Og man må gerne lige markere, hvis man har lyst til at replicere på den, fordi vi har altså en mikrofon, der kan gå ned, og ellers så tænker jeg, det finder Mette nok ud af. Jamen jeg kan jo søge på biblioteket. Ja, det er godt. Fordi nu kunne jeg godt tænke mig at rejse en problemstilling, vi har talt lidt om det før, nemlig at det samarbejdede bibliotekvæsen, altså det med, at vi kan sidde i Hvide Sande eller på Fanø, og så ønske os, hvordan var det nu lige det var med noget af det der, som Forskningsbiblioteket i København havde af materiale liggende. Kan jeg få det hertil? Ja, det kan jeg faktisk godt. Whoopty, jeg klikker ind, og så ligger det på mit lokale bibliotek, før jeg har set mig om. I virkeligheden noget af det, som bibliotekerne er verdensberømte for, nemlig det der fuldstændig sømløse bibliotek, hvor digitaliseringen og servicen er udviklet i tæt samarbejde med den faglige kunde. Oplever I, at det er noget, altså det er jo sådan noget convenience, kalder vi det på digitaliseret sprog, ikke? At det er meget, meget nemt for os at komme omkring og få vores behov opfyldt. Oplever I, at vi egentlig er opmærksom på, hvor velfungerende nogle af de der services er? Det synes jeg da. Altså, de bruges jo, og det er jo, det, altså, jeg ved faktisk ikke, hvis jeg skal svare på det. Altså, det er klart. Nej, vel, det der med, at du, det der med, at ja. Ja, jamen, det er jo klart, det der med, at du har hurtig adgang. Selvfølgelig er der, det kan jo være medvirkning til, at man så ikke går ned i det fysiske hus, det er jeg helt med på. Men det er da klart, der ligger der en kæmpe styrke i, at du i princippet har adgang til alle landets biblioteker, elektronisk, så du kan søge og få at vide, det kan godt ske, at dit eget bogen ikke er der, for det første, så kan de skaffe den hjem, og så videre, og så videre. Så det der med, at
du kan skabe dig et overblik relativt hurtigt, jamen det er da en kæmpe fordel. Ja. Og den skal vi jo da også vide af, både at udnytte og også at udvikle. Ja. Vi er simpelthen verdensberømt for vores sømfri biblioteksvæsen. Der kan godt være, der er en branding, et brandingpotentiale her. Nu står jeg her og kigger ned på den faglige næstformand, Jakob Lærkes, bibliotekschef i Gladsaxe også. Så du kunne jo sådan set godt sige med stolthed, hov, vi har faktisk udviklet et produkt her, som vi er... Det kan godt være, at vi ikke taler om det i Danmark, men når alle kigger på os ude fra verden, så siger de, at vi kan faktisk noget ganske særligt. Spørgsmålet er selvfølgelig, om den der udvikling bare fortsætter, fordi at vi er skide gode til det, og biblioteksforeningerne træder sammen, når der skal løses en opgave. Men du er ikke helt sikker på, at det er sådan, det ser ud. Nå, skal vi se. Prøv at tale videre, så tror jeg, der kommer noget lyd. I virkeligheden så er jeg super glad for at se jer to sammen på den måde. Fordi det er den... pingpong, der er mellem stat og kommune. Det er i virkeligheden det, som mit sådan spørgsmål drejer sig om, eller virkelig måske også en opfordring. Vi er verdensberømte for den her, det sømløse bibliotekstilbud. Vi er faktisk, får vi besøg fra rigtig, rigtig mange lande, som netop siger, jeg havde en kollega, som var i Finland, og kom hjem sådan en lille smule overrasket, fordi vi glemmer det. Sagde, ved du hvad, de fortalte mig, at de var ved at eksperimentere med at sende bøger på tværs af kommunerne, og det var de rigtig stolte af. og det var faktisk så meget, så en, der arbejdede i biblioteket, glemte det. Og det er i virkeligheden det, som jeg gerne vil tale med jer om, det er, at bibliotekerne er afhængige af det samspil, der er mellem stat og kommune. Vi går på to ben, når vi udvikler de her tilbud. Og det vil sige, at det er simpelthen... drejer sig om, at hvis borgerne skal møde moderne tilbud, så er vi afhængige af, at der er det her samarbejde. Og det er der selvfølgelig en lille bekymring omkring. Vi ser, at de her ting, de ændrer sig rigtig, rigtig meget. Staten trækker sig ud af DBC's ejergruppe, og i forhold til Danskernes Digital Bibliotek, så skal organiseringen nu revideres. Samtidig sker der store forandringer på det statslige og de forskningsområde. Og i virkeligheden så tænker vi jo, jamen vi er afhængige af det her samspil. Så er det, jeg håber ikke, at det statslige engagement der under afvikling. Eller hvordan ser i virkeligheden den fælles fremtidige udvikling? Det er mit første spørgsmål. Ja, skal jeg begynde? Det må du gerne. Ja, altså jeg vil sige lige det helt konkrete spørgsmål omkring DBC. Der er jo ikke noget økonomi i det, fordi økonomien er den samme. Den bliver så lagt over til kommunerne. Og baggrunden, den historiske baggrund for det, er jo, at DBC var ved at gå totalt rabundus. Og så kom staten ind og var en redningsaktion, og nu kører det rigtig godt igen. Så det her, det er jo ikke et spørgsmål om, at nu vil vi ikke have det mere. Fordi det er en opgave, og det er en skalopgave. Og den måde, man gør det på, når man siger, at der er et ejerskab, der flytter, det er, og det er jo også noget, som kommunerne helst vil, at det foregår på den måde, det er, at det er et bloktilskud. Så i virkeligheden er det nok mest et spørgsmål til dig, men jeg kan i hvert fald sige, efter de samtaler, vi har haft, der er ingen tanker om, at det ikke skal fungere, det her. Det er mere et spørgsmål om at sige, at det her har været en redningsaktion. Og staten er nok ikke den bedste ejer, når man også skal udvikle tingene. Men måske er det dig, som skal svare mere konkret. Hvad vil I gøre, når vi nu... Jamen, nu har vi jo vidst det et stykke tid. Altså, vi havde fra kommunernes side ikke nødvendigvis noget ønske om, at staten skulle udtræde. Men man kan jo heller ikke tvinge nogen til at blive i det her konkrete ejerskab. Når det så er sagt, jamen, så har vi jo kigget på, vi kendte det jo i forvejen opgaven, fordi vi har været med før. Og så har vi jo sådan faktisk forholdsvis grundigt drøftet det, også i KL-sammenhæng, hvordan og hvorledes om og i givet fald skulle foregå. Og det er vi i fuld gang med nu at kigge på, hvordan og hvorledes selve opgaven skal løses, men jo også den nye opgave som Combit, som er kommunernes sådan IT-udviklingsselskab, hvad man skal kalde det, de er så bekendt med noget med biblioteksvæsen i forvejen, men de er jo også ved at ind og kigge på, hvordan og hvorledes, fordi vi skal jo hele tiden videreudvikle. Og hvis jeg så må drille en lille smule, så kan man sige, at statens succesrate på udvikling af IT-systemer, den er måske ikke lige god alle steder. Så hvad det angår, der tror jeg faktisk, at man kan være lidt mere tryg for, at det skal vi nok kunne håndtere i kommunerne. Ja,
Og hvis jeg lige må komme med en sidste kommentar til det, du sagde, så har du helt ret i, at vores biblioteksvæsen i Danmark, det er virkelig noget, som man kigger ind på. Og jeg har sagt det til nogle af jer før, men da Macron var på statsbesøg her i efteråret, der var en af de ting, han helt specifikt nævnte sammen med sin kulturminister, det var, vi vil gerne i Frankrig, som jo er en kæmpestor kulturnation, kigge på, hvordan I organiserer videreudvikler jeres biblioteksvæsen, fordi vi er langt, langt bagud i Frankrig i forhold til det der. Det synes jeg, der gør, at man kan godt rette ryggen og sige, vi har altså gjort det rigtig godt, og derfor er der grund til at have tiltro til, at vi også udvikler os med de udfordringer, som vi selvfølgelig ikke skal lukke øjnene for, men se i øjnene og så sørge for at få håndteret. Så vil jeg gerne lov at sige, at jeg blev lidt lang i spytte før på det der spørgsmål, og det er jo fordi, det er jo simpelthen klar. Jeg troede, sådan gjorde man vel alle steder. Det må jeg blankt indrømme. Jeg troede selvfølgelig, altså det er jo sådan, man gør. Men så lærte jeg da det. Så lærte vi det. Ja, men jeg tror, jeg har en replik. Jamen man kan sige, jeg tror også, at min grundpointe er, at fordi bibliotekerne samarbejder på tværs af kommuner og sektorgrænser om fællesudvikling, f.eks. om IT, så er de her også de her fælleskonstruktioner, de er faktisk utrolig vigtige. Fordi det er det, der gør det hele unikt. Det er det, der binder det sammen. Vi har, kan man sige, DBC er en konstruktion. Så har vi også de her samarbejdsfora som Danskernes Digitale Bibliotek. Og i virkeligheden så er min opfordring det her med, at når vi er inde og arbejder her, noget af den udvikling, der sker, den sker i fællesskab, og at vi faktisk understøtter det, og at vi tænker os rigtig godt om. At nu her, når vi skal ind og kigge på Danskernes Digitale Bibliotek, vi så faktisk får stoppet ordentligt op, og så siger, jamen, hvad er det faktisk, der binder os sammen. Hvad er det, vi skal gøre, der fortsat sikrer den her udvikling, der sker i bibliotekssektoren? Fordi det netop er der, hvor for eksempel på foreningsområdet, vi går sammen og skaber nogle af de her tilbud, som er internationalt berømmet. E-regionen er faktisk det næste, hvor vi må sige, fordi vi har en kultur for at arbejde sammen. Fordi vi, de, der kan og vil, har mulighed for at gå sammen og arbejde i fællesskab, så skaber vi faktisk noget, der bliver internationalt anerkendt. Og der vil jeg bare opfordre til, og det er i virkeligheden til dig, Lian, når vi går ind og kigger på de her DDB-strukturer, det her det er et økosystem, der hænger sammen, så skal vi faktisk have tid til at tænke os rigtig godt om, for at vi netop sikrer, at bibliotekerne bliver ved med at være de fremmeste, de danske biblioteker. Og som jeg sagde, lang tid inden at de formelle ting omkring det her overdragelse er på plads, så er man i fuld gang ved at kigge på opgaven, og man har aktiveret de folk omkring hele IT-delen. De er aktiveret, de er ved at kigge på, hvordan sikrer vi det, du nøjagtigt efterspørger. Så det tror jeg sagtens, vi finder ud af. Og ellers så skal I jo nok videre at holde os i ørerne, hvis vi slækker af på den. Så må det ikke det går. Men lad os da lige prøve at sende den tilbage igen, fordi hvad gør man rent faktisk? Hvis man nu siger, som for eksempel bibliotekschef, er der også flere andre, der spørger her til, hvordan sikrer vi, at bibliotekscheferne, altså de faglige forankringer, og ikke kun de politiske de kommunale strukturer, leder udviklingen. Hvordan sikrer vi, at det er kerneviden, der kommer med ind? Altså, hvad er der for nogle... Og nu trækker vi jer lidt på jer, som de drevne politikere, I er dygtige i magtspillet, forstår at flashe det, som er værd at sælge rigtig, rigtig dyrt, ikke? Og blære sig med. Hvordan gør man, hvis man skulle give et godt råd? Er det også, du spørger? Ja, det er jeg spørger. Det gør man jo ved at kigge ud over sin egen faglighed. Det er rigtig vigtigt, at vi har en dyb biblioteksfaglig viden, som er kernen i, hvordan de her ting udvikler sig. Men det er jo en del af et udviklingsperspektiv, at man så netop sætter sig sammen med andre, taler med andre former for fagligheder, og politikere, og borgere, hvad det ellers må være, foreningslivet, for at finde ud af, kan vi gøre nogle ting bedre i fællesskab, end ved kun at kigge ned i vores egne søjler. Og den udvikling, den er jo heldigvis i rigtig god gang, at man får løftet tingene. Samarbejdet med folkeskolerne, det er mange steder. Der er måske nogle steder, det kniver lidt stadigvæk. Men hvis ikke man gør det sammen, så bliver det også svært at få adgang. Børnene for eksempel, som mange ser på som en stor udfordring, og det er det også. Det tror jeg simpelthen ikke, bibliotekerne kan løse alene. Der bliver man nødt til at samarbejde med daginstitutioner og skoler osv. Så den biblioteksfaglige kerneviden er helt afgørende, for man kan ikke gå på tværs, hvis ikke man har sin kernefaglighed i orden. Men det med at gå på tværs, det er fuldstændig afgørende for mig at se. Ja. Ja. Sådan set meget præcist formuleret.
Har I haft en god fest i går aftes? Du synes, det virker som et sløv sag. Nej, så skal du bare, det sagde jeg ikke. Så skal du bare kigge herop, fordi der er nemlig en kindhest her. Hej, elefant i rummet. Og så reagerer jeg også straks. Får vi et udspil til en ny lov, eller gør vi ikke? Synes ikke, vi rykker siden sidste gang, I viste filmen. Ja. Altså, jeg vil gerne sige, at budskabet har været fra statens side. Er der behov for det, så laver vi gerne en ny bibliotekslov. Og hele den her proces, vi har været igennem, det har jo været for at afdække, er der behov for det eller ej. Og hvis kommunerne kommer og siger, som ejer af bibliotekerne, der er simpelthen behov for, at vi får en lovændring, så er jeg helt sikker på, at så vil den til enhver tid siddende regering være villig til at få kigget på det. Man skal jo ikke lave om, bare for at lave om. Men altså, vi er fuldstændig klar til det, hvis der er behov for det. Men der skal selvfølgelig være udtrykt et behov for dem, som ejer bibliotekerne. Ja, og der kan jeg så tilføje, at så er det ikke sikkert, der kommer lige med det første. Vi havde i Kulturerhverv og Planudvalget, som noget af det allerførste, apropos, jeg tror, det var det allerførste møde, vi havde i det nye udvalg, der havde vi netop en drøftelse omkring bibliotek, biblioteklovgivning osv. Og på det tidspunkt, det var før det her, den tur, vi har været på, og de diskussioner, vi har haft, der var vores udgangspunkt, og det er også efterfølgende behandlet i bestyrelsen, at vi så ikke nogen brændende platform, vi så ikke nogen her nu behov for at ændre bibliotekslovgivningen. Nu har vi så været rundt og taget snakken, vi har taget dialogen igen i udvalget, den har været i bestyrelsen og alt, som det nu er, og vi hælder stadigvæk til, at vi synes faktisk, at såvel formålsparagrafen i bibliotekslovgivningen, men som i det hele taget den rammelov, som det er, at den er en rigtig, rigtig god ramme, som vi sagtens inden for den kan udvikle vores biblioteksvæsen endnu bedre. Så fra KL's side ser vi ikke noget behov for. Men til gengæld vil jeg gerne sige, og det ved jeg godt er en gentagelse, jeg vil virkelig opfordre til, nu ved jeg jo ikke, hvor længe jeg er kulturminister, men at man prøver at lade sig inspirere af det der med at lave en fælles vision, hvor både regeringen og kommuner og foreninger og biblioteker går sammen om at lave det der pejlepunkt derude. Fordi det er en fantastisk drivkraft, at man får det. En ting er, jeg kan hele tiden bare sige, at det er kommunerne, der ejer bibliotekerne, det må I finde ud af, og hvis I gerne vil have en lovændring, så gør vi det. Men det interessante er jo ikke lovændringer, det er jo det, som får ting til at ske. Og jeg håber virkelig, at der er nogen, der vil gribe det, fordi det er virkelig noget, der får drevet ting frem, og får mennesker, som måske ikke taler så meget sammen til hverdag, til at tale sammen. Så en bibliotek, en vision for bibliotekerne og danskernes læselyst, det synes jeg kunne være fantastisk. Mm. Og der synes jeg, at man skal alliere sig på tværs af de lag, vi sådan har politisk traditionelt. Men må jeg lige prøve at spørge jer, fordi jeg er jo lidt usikker på, hvorfor at den der lovdiskussion dukker op en gang imellem. Og det er jo måske, fordi man føler sig en lille smule klemt. Nu sagde Jacob Lærkes Josefine, var det dejligt at se jer heroppe sammen, fordi bortset fra, at bibliotekerne jo sådan set er super gode og stærke som egen forening og har en udvikling, som kører rigtig flot, så er det jo jer, man kigger til, hvis man ser på mor og far på det egentlige ansvar. Der bliver efterlyst en gang imellem en lov. Hvad siger det dig, at der alligevel er sådan en, fortæl os, hvad det er, I forventer af os? Hvad siger det dig? Altså mig siger det jo, og jeg kan godt forstå det, fordi hvis man læser biblioteksloven i dag, og tilhørende bemærkninger og hvad der ellers er, så står der sådan noget som udlån af disketter og plader og sådan noget, hvor man tænker, hallo, vi lever altså en anden tid nu. Men spørgsmålet er, om det er nok til, at man skal ændre hele lovgivningen. Altså hvis I ser på vores grundlov, så står der faktisk, at kongen bestemmer. Det ved vi godt, kongen ikke gør, og vi navigerer i det alligevel, i stedet for at lave en grundlovsændring. Så på samme måde, hvis man skal lave om på lovgivningen, så skal det være, fordi der er noget, som så bliver snubletråde. Og der kan man så spørge sig selv, det at der står noget om udlån af disketter og plader, og måske andre ting, er det en snubletråd for, at man kan udvikle sig videre? Og hvis det er det, så synes jeg, vi skal lave det om. Men det kunne jo også godt være, at det var nogle andre ting, der var vigtige for, at man... Jeg er meget tilbageholden med at lave ændret lov, bare for at lave det om. Det skal være, fordi der er en god grund til det. Og hvis der er det, og det ved I meget mere om, så, og det kan være, at vi skal tale om det igen om 3 år eller om 6 år, det ved jeg ikke. Ja, og så, hvis jeg så må have lov at tilføje, at det, at disketter og andet er nævnt i en lovgivning, det er måske det er et rigtig godt eksempel på, hvorfor man ikke skal ændre
lovgivningen hele tiden. Så når der bliver behov for at kigge på de overordnede rammer i biblioteksloven, så skal man selvfølgelig have det pillet ud. Men jeg mener ikke, jeg kan ikke se nogen som helst snublesnore i den del i forhold til selve den overordnede ramme. Den er helt overbevist om, at den kan vi sagtens udvikle et fantastisk, endnu mere fantastisk biblioteksvæsen indenfor. Sten Vording Andersen har en mikrofon. Ja, jeg synes jo, du sagde det fint, Leon, at det snakkede to en drøftelse om, faktisk inden den rundtur, I har været på. Og det var kvitterede vi jo for, at I gjorde. Vi har nu highlightet to områder, som i hvert fald ikke står noget om i biblioteksloven, nemlig læsning og læsestrategi. Vi har snakket om demokrati. Det står der heller ikke noget om. Ikke eksplicit i hvert fald. Og det et eller andet sted bliver vi nødt til, og ellers så tror jeg også, når den her forsamling tænker, at det er en vigtig ting. Det her er jo faktisk dem, som beskæftiger sig med det til daglig. Og vi har også en lang række kulturpolitikere lokalt. Så jeg synes måske, at man skal gå i tænkekammer, eller hvad sådan noget hedder, en gang til og tænke, jo, der er måske nogle ting, vi kan gøre. Og hvad? Kan du prøve at blive konkret? Hvad er det, du gerne vil have? Jeg synes, at vi skal netop highlight de to ting, vi har snakket om. Læsestrategi og det demokratiske rum og den demokratiske samtale. Og fastslå, at der er brug for den slags rum. Nogle af de andre ting, der blev highlightet her op bagved jer, har handlet om lige præcis de her to ting. Og vi har nogle udfordringer, hvis vi gerne vil gøre noget på læsningsområdet, med at komme i kontakt med andre, og at det er en fordring for biblioteket. Vi oplever faktisk biblioteker, som nogle steder bare bliver et sted, hvor man kan hive bøger ned og aflevere dem igen. Det er ikke nok, men det er det egentlig, hvis vi kigger på den lovgivning, vi har i dag. Mm. Og det er ikke nok, hvis vi skal bruge og udnytte det fulde potentiale, som bibliotekerne har. Så det vil give et mod til at prioritere sit arbejde hårdere? Ja. Jeg skal ikke afvise, at der er biblioteker, hvor du bare tager en bog ned og sætter en bog op. Der, hvor jeg har færdes på biblioteker, både hjemme og andre steder, der er jeg ikke efterladt med det indtryk. Og så vil jeg stadigvæk sige, dannelse, viden og oplysning, det er inden for den ramme. Altså, vi kan jo ikke detailregulere med en hel masse ord. Jeg synes, den ramme, dannelse, viden, oplysning, det er en fantastisk ramme, også til læsning, også til IT-kundskaber, også til alt muligt andet, dybdelæsning og tilbud også til den brede befolkning. Så altså, vi har faktisk drøftet det temmelig grundigt, og det er rigtigt, jeg oplyste fra start, og vi har drøftet det efterfølgende med alle de ting og input og hvad vi har fået ud af det her. Konklusionen er stadigvæk fra KL's side, at vi ser ikke en brændende platform for at skal ændre i lovgivningen. Og hvis jeg lige vil sige som supplement på det, til det, så vil jeg bare sige, altså det er for mit vedkommende ikke et spørgsmål om at bare sige, værsgo, det er jeres ansvar. Men jeg synes faktisk, at diskussionen i sig selv, den flytter jo også noget. Og det kan også gøre, at det kan flytte nogle opfattelser af, hvad kan man egentlig bruge den her lov til? Altså er den en begrænsning, eller rummer den de muligheder, der skal være for, at man kommer videre? Så diskussionen og samtalen omkring det, synes jeg, der er fin, og den holder jo ikke op, altså selvom vi går ned fra den her scene nu. Det bliver vi jo ved med at have en diskussion om, og den er fuldstændig nødvendig. Janne Jægen har også bedt om ordet. Ja, for jeg vil måske godt lige prøve at dreje diskussionen lidt. Jeg synes, der er et behov for, at vi i stedet for kigger på hinanden og siger, at vi skal i talesat noget af det her. Fordi vi kan lave rigtig mange lov, hvis ikke vi kan få folkeskolen med på, lærerne med på at forstå, at læsning er ikke kun noget, de har ene ret på at løfte, men noget, vi skal løfte i fællesskab, og de hver gang, de tænker, det skal huske at tænke, det skal vi have inddraget bibliotekerne i. Så kan vi lave 100 lov, så hjælper det ikke noget. Til gengæld vil jeg også kigge på KL og sige, jeg synes faktisk ikke, at vi er gode nok. Nu må jeg jo nødt til at sige vi, for jeg er jo også en del af det der system. Jeg synes faktisk ikke, at vi er gode nok til at prioritere kultur.
i KL, ej heller fritid. Det er sådan et stedbarn, der er blevet lidt vedhæng i sidste periode, var det samme med børneområdet. Nu er det så sammen med planområdet. Jeg synes, der er for lidt fokus på det. Der er for få visioner, og dermed så får vi heller ikke talt de her ting ind i en større sammenhæng. Så jeg har behov for, at vi er folketingspolitikere, der er skolepolitikere og børnepolitikere, der også ved og husker at tale om biblioteker og tale om den vigtighed, det er, at når vi snakker om udsatte borgere, og vi ser socialpolitikere gå ud, at der så oppe i deres hoveder også er et bibliotek som en del af løsningen. For det er det, der ikke er. Det er der, hvor sektortankegangen kommer ind op i vores allesammens hoveder, og det tror jeg simpelthen ikke på, at vi kan lovgive os ud af. Mm. Der er vi nødt til, og det er jo så det, jeg også sagde på årsmødet hos Bibliotekarforeningen, vi er også selv nødt til at komme ud og prale noget mere og råbe noget højere, for der ligger så mange løsninger ude i vores biblioteker. Og det skal I altså blive lige så gode til at ret ryggen og gå ud og sige, at vi gør noget rigtigt. Men vi har også brug for, at I tager spaden i den anden hånd og får skubbet til, at biblioteker ikke noget, kun kulturpolitikere skal snakke om. Det er der rigtig mange andre, der skal huske i deres hverdag og i løsningsforslag, når de kommer op med dem. Hvor er det interessant. Er derfor, at vi... Og det er nøjagtigt derfor, at vi har gået med og taget den her sjove og spændende rundtur, vi har været på. Det er nøjagtigt derfor, at der nu kommer et tema på vores kultur- og fritidsmøde her 15. og 16. maj. Og det er nøjagtigt derfor, at vi er fuld gang med at forberede noget materiale, så vi kan få flyttet diskussionen om bibliotekerne og deres rolle ud i kommunerne. Mm. Og så det med læsning, det skal nok komme. For 10, 15, 20 år siden, der var læsning, det var dansklæreren. Bum, og så, der er man jo nu nået dertil, hvor alle fagligheder indgår i og har med i baghovedet, at læsning er en vigtig del af mange fag, bidrager til læsning og læse træningen. Og det kan vi sagtens udbrede, og der er jo altså også allerede nu masser af eksempler, sommerferielæsning og hvad det hedder alt sammen, som bibliotekerne er en del af. Og så vil jeg lige sige, at kultur skulle være stedbarn. Det er rigtigt, det er en lidt sjov sammensætning, men jeg skulle bare hilse at sige, at der er ingen ambition om, at det skal være et stedbarn i udvalget. Vi gør, hvad vi kan. Vi holder et åbent udvalgsmøde på kulturmødet på morges her til august. Vi prøver at deltage i det, vi overhovedet kan, og spiller ind med det, vi har. Så jeg synes ikke, at det opleves som stedet mod. Og nu skal der jo heller ikke gå sådan en KL-diskussion i den her, vel? Fordi det er det her forum jo sådan set ikke bedst egnet til, men jeg synes alligevel, det er interessant, der bliver endda bandet på Slido nu. Det er ikke så tit, jeg ser det. Men når der bliver sagt sku, så er det jo, fordi der er meget krudt i denne her debat, ikke? Der er måske grund til, at tænke over, at bibliotekerne føler sig presset til synligheden. Nu står jeg her og leger parterapeut for en eller anden grund, men at føle sig presset i virkeligheden, er vi alle sammen enige om, at der er noget fantastisk guld derude, men det er jo ikke sikkert, at bibliotekerne oplever den der store, store værdi. Så hvis vi lige sådan her afslutningsvis skulle give et godt råd til, hvordan er det nu, man bærer den der frem, både sådan politisk strategisk, så man holder sig inde i kampen, men i virkeligheden også på branding-siden. Hvad er det for en historie, vi skal ud og sælge? Og det har I jo haft god grund til, eller god mulighed for i hvert fald på vores Danmarks-turné, at vurdere, hvad er det i virkeligheden for noget arvesølv, man skal ud og reklamere med? Det kan man jo godt sige sådan i en catchphrase. Hvad tænker du, Leon? Er det måske skulle du have tid til at tænke lidt mere? Nej, men det vi skal, det er, at vi skal ud og gøre opmærksom på, at vi har den her guldklump i hånden, som vi har skabt og udviklet igennem mange, mange år. Og så skal vi sørge for, at den holdes agil, og vi skal sørge for, at den også tænker ind i en ny tid. Men altså frem for alt, så skal vi have gjort opmærksom på, at den er der, og hvad den kan bruges til. Fordi at nogle af alle de der dem, som vi har, er jo med til at trække fokus væk fra det. Jeg tror, en af vejene, det er det, som har været nævnt flere gange. Samlokalisering, som man også kan se, store kommuner laver kæmpestore huse med haller og biblioteker og alt muligt, og i de lidt mindre kommuner, der gør vi det også. Det er knap så prangende og knap så dyre arkitekter, men indholdet er sådan set det samme. Og jeg tror, det er det, vi skal simpelthen. Mm.
Altså, jeg vil sige det ganske kort. Altså, skåltalerne, dem er vi sådan set alle sammen enige om. Da jeg var ung rødstrømpe, der havde vi sådan en slogan, som handling giver forvandling, sagde vi. Og det er rigtigt, det er jo først, når vi begynder at handle. Og jeg vil bare opfordre jer til at få lavet den fælles, det fælles visionspejlepunkt. I kan lige så godt tage initiativ, som alle mulige andre kan. Koble KL, biblioteker, skoler, regering op på det, og så gå efter det. Det er det at handle, der skaber en forandring. Nu har I sådan, tusind tak for de gode kommentarer til det projekt, nu har I sådan den seneste halvanden time haft mulighed for at forstå, hvad der foregår inde hos Mette Bock i ministeriet, hvad der foregår i hovedpoen, hvad der foregår hos Leon Zeppelin og i KL. Og vi ved jo, at det der med, at hjernen er agil, den kan udvikles hele tiden. Vi har en fornemmelse af, at det er to dannede, magtfulde mennesker, der står her bag mig. Hvis I nu skulle påvirke dem med noget lektyre, så vil jeg bede jer om at skrive ind i Slido en opfordring til et stykke litteratur, som Mette Bock eller Leon Zeppelin kan kaste over i løbet af påsken. Så som en hilsen og en cadeau til dem, og en mulighed for at vise dem, hvordan det er, I tænker på verden, så de bliver endnu dygtigere til deres mandater. Det var en opfordring og en gave. Tusind tak skal I have, fordi I kom her og tog debatten.